DTU Camping Vorbasse ligger midt i et naturskønt område med skov og stier. Og rent faktisk er der lige langt til vandet, uanset om du kører til Kattegat eller Vesterhavet. DTU Camping Vorbasse er en helårsåben familieplads med god plads til, at børnene kan udfolde sig. Der er trampolin, 2 hoppepuder, gratis mooncars og 3 flotte legepladser. DTU Camping Vorbasse har også en minigolfbane, hvor familien kan hygge sig sammen. Der er også en multibane, der kan bruges til fodbold, hockey og basket. DTU Camping Vorbasse har også en overdækket bålplads med bænke. Der er selvfølgelig også svømmehallen på den anden side af vejen. Campingpladsen har et samarbejde med svømmehallen, og er man betalende gæst på DTU Camping Vorbasse, har man gratis adgang dertil. Hele sommeren igennem er der et stort aktivitetsprogram, både for store og små. Der er blandt andet grillaften for hele familien, minigolfturneringen for børnene og diverse underholdning. DTU Camping Vorbasse har en velassorteret butik, hvor der sælges alt fra frisk bagt morgenbrød til diverse dagligvarer, legetøj med mere. Receptionen ligger i forbindelse med butikken. Campingpladsens opholdsrum har computer, tv, bordfodbold og bordtennis. Der er mulighed for frit at benytte opholdsstuen. Den ene halvdel er med tv, computer og sofa. Den anden halvdel kan bruges til at spise sammen, holde fødselsdag eller bare hygge sig med hinanden. DTU Camping Vorbasse har fine servicefaciliteter med separat dame- og herreafdeling, samt både familiebaderum og babybaderum. Pladsen har også et stort moderne køkken med spisepladser. Campingpladsen har ca. 250 enheder, og der er plads til både telte, campingvogne og autocamper. Campingpladsen har desuden både luksushytter og mobile homes med køkken, bad og toilet til udlejning. Området byder på mange seværdigheder. Af lokale seværdigheder kan nævnes campingpladsens egen ubåd, der faktisk er en ægte russisk ubåd, samt hjertestierne, der viser rundt i området. Kort over disse stier kan fås i receptionen. DTU Camping Vorbasse ligger også centralt i forhold til flere af Jyllands attraktioner. Legoland og LaLandia er for eksempel kun 10 km væk. Besøg Vorbasse Camping og få hygge for hele familien.